Jeg har tegnet min tegning, fordi at jeg godt kan lide at tegne, og det er sjovt at tegne, og jeg vil gerne vinde. Jeg troede ikke, at der ville ske så meget, men jeg er bare stolt over min tegning. Og jeg synes, at jeg har lavet 2 rutsjebaner, fordi hvem hvis nu der er et par børn, som ikke turde prøve en stor rutsjebane, så lavede jeg en lidt mindre en til dem. Og jeg kan godt lide fantasidyr, så jeg lavede en enhjørning, som vil begynde. Og jeg lavede også en karusel, dem der snurrer rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Det er virkelig sjovt. Der er rigtig mange børn, der har bamser. Jeg har aldrig nogensinde mødt et barn, der ikke har nogen bamser. Og derfor kalder jeg det her Teddy, fordi det er sådan bamseagtigt. Ligesom den store utibane, den ligner lidt Peter Plyses ansigt, der stikker tungen ud. Jeg godt kan lide ønsker, jeg tror på magi, og så tror jeg, at ønskefeen kommer. Man skal bare kaste et par mønter i. Jeg har valgt at tegne det, på grund af, at det kunne være sjovt, hvis man nu boede tæt på. Hvis man nu ikke boede, hvis man boede heroppe, som jeg også skal, så behøvede man ikke at gå så langt, fordi skolen ligger helt dernede, så ja. Det kunne bare være godt at have en til os, og have en park, hvor man kunne hænge ud. Det kunne være sjovt at have en svævebane. Altså, men Bygholm har en, men Hatting har ikke en. Mange kan godt lide rutsjebaner. Og det kan jeg også godt lide lidt at suse ned af dem. Jeg kan godt lide forhindringsbaner og klatre. Ja, sådan. Med en statue og sådan en lidt flot udstilling. Det kunne se flot ud. Nu har vi jo Torsted derovre. På skolen har de ret mange statuer, men det har Hatting-skolen ikke. Det er sjovt at lege med, at man bor et sted, hvor man også lige kan gå ud, og så leger man, at man lige skal hen og i Fitness World eller et eller andet, og så bruge musklerne og lige ud og kigge i en park, fordi der er jo sådan en statue. Ja, jeg kunne ikke finde på så meget. Det var lidt svært at finde på andre ting. Så fandt jeg lige nogle gode ord, og så brugte jeg dem.